Så jeg håber, I så den video. Jeg synes egentlig, den var meget sjov. Det er sjovt, at man kan se de der ting, ikke? Ved at lave sådan nogle fotografiske tricks der, ikke? Og her, det her er jo bare lige et lille udklip fra videoen, ikke? Hvor man har sådan en højttaler, ikke? Og den skubber jo så til luftmolekylerne, som så går ud og rammer ind i hinanden, og så ryger tilbage, ikke? Mens dem, de ramte ind i, de går ud af, ikke? Og det vil sige, at de steder her, hvor vi har mange luftmolekyler, der er det klart, der er trykket højt, ikke? Og de steder, hvor der ikke er så mange, der er trykket lavt. Så man har ligesom sådan en bølge, der forplanter sig ud ved hjælp af de her luftmolekylbevægelser. Og luftmolekylerne bevæger sig jo frem og tilbage sådan her, og hvad hedder det, altså trykbølgen bevæger sig jo i den retning her også. Så derfor er det transversale bølger, ikke? Undskyld, longitudinale bølger, altså længdebølger. Det er ikke sådan med alle de svære ord. Så derfor er det længdebølger. Og det er jo det, de illustrerer her, ikke? Altså, så vi kan se, at trykbølgen går ud den vej, og hvis vi kigger på de enkelte molekyler, bevæger de sig i samme retning også. Og her er så det, som de har fotograferet, ikke? Hvor vi ser trykbølgerne ligesom bevæge sig ud. Så ja, så det illustrerer jo bare det, vi lige snakkede om.